Dear Henry, it seems like a lifetime since we woke on Cartoon's Crusader. 30 years real ships away, does it? Blah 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 blah. What heart? What happy? Nå, nu må vi se. Chapter 1. Just... All right, Joey. I'm here. Let's see if we can find what you wanted me to see. Destroy Joey's secret. Stress. Jump. Looks like they knocked out a wall or two after I left. Guess it took a few people to replace me. Ja, nej, det var det ikke. Sindssygt. Skal ikke komme ud. Dreams come true. Jump. This lift could use a few dry cells. Oh. Let's see what you're hiding down there, old friend. Dum dum dum. Peace. Turn on the intro musik. Hvad gør jeg det? Hvad tænker jeg for det? Så er der noget her tilbage. Lad det åbne før den der. Det er der David, darling. Det kan jeg godt gøre bedre. Ui! Okay. Der er ikke mere. Hvad er det? Another day, another dollar. Så er jeg med på arbejde. What happy? Spindler jo. Nu ved jeg faktisk ikke, hvad jeg skal gøre. Nej, jeg ved ikke, hvad okay. Hey. Oh my god. Joey, what were you doing? Nasty. Who's laughing now?
Hey! Hvor vil du til højre? Ikke. Alright, how do I get this to work? Nå, så skal jeg tage Finland det der nu. Go press it. Tænd hjul. Send dem der. En bog. Vend i noget og lidt ind. Ah! Fuck! Put this here. Der er en knogle. Hey. At this point, I don't get what Joey's plan is for this company. The animations sure aren't being finished on time anymore, and I certainly don't see why we need this machine. It's noisy, it's messy, and who needs that much ink anyway? Also, get this. You can't see what was doing. We put them on these little pedestals in the break room to help save the gods, Joey said. Keep things going. Bendy. Whoop. Come on. Sådan. Der er ikke sådan der. Jeg vil sige, man kan ikke tage den alligevel. Ja. Jeg har Bendy, og han kommer fra en plade rigtig spor. Til. Udgang. Ja, tak. Hvis jeg gik tilbage med Bendy, så kunne det være, at jeg kunne unlock mere. Der er noget herinde. Timer. Jeg hader sådan et spil her. Jeg bliver altid snart forvirret. Jeg har Bendy, jeg har ink. Så mangler jeg en bog, tandhjul. En svensk nøgle eller kaffenøgle, hvad fucker det hedder. Attipot. Theater break. Jeg mangler en noget. Jeg skulle man tro det var med noget musik eller... Du har noget musik før. Der er noget der. Men det er ikke den jeg skal have. We will set us free. Hvad var dernede? Der har jeg vel længere en bog her. Det er den jeg skal have. Nej, det er den her. Godt. 3 ting har jeg fundet, at jeg skulle have. Flere ting.
Work hard, work job. Happy. Happy, happy, happy. What's your step? Nej, der var tandhjulet. Hvorfor kunne jeg ikke tage den før? Det vil jeg hjælpe på det nu. Alt det, jeg skulle have. Ligger ned og... Jeg skal finde ud af, hvad det var, jeg skulle gå. Det lyder som Harry Potter, når han snakker med slanger. Bla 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 bla. Okay, nu skal jeg aflevere noget af det. Nå, grammofonplade. Yes. Den er jo. Og så den der. Svensk nøgle, gaffelnøgle. Ja, det er ikke, hvad det hedder. Men den dims der. Okay. Bare en fornemmelse af den. Gjorde sig i Grey. Hey. Det var klovnen i stedet for. Hvor er den hen? En run through, Bendy. Kan ikke finde det, jeg skal bruge. Smæk. Det var derinde igen, og det var derovre. Jeg går bare i cirkler. Det er det devil. Hvem er herinde? What's your step? Yes. Og det var her, ja. Ink. Jeg skulle da også en knogle. Okay. 2 hours later. Det var det her, der kunne jeg ikke komme ind. Okay. So far, so good. Må vi gå tilbage igen, hvor jeg har været før. Bare for at udelukke. Jeg ikke overser en helt vild mand. Altså. Bla. Skidt det lige der. Og lås. Dammit. Det. Og det løber lige pludselig koldt ned ad
det kommer til at tage hele dagen, det Hey, her. here's my old desk. Okay. I wasted so much time in this chair. Baconsuppe. Det er det rundt som op. Gjorde du noget derude, Bandy? Gør lidt privatliv. Jeg tror lige, jeg bliver nødt til at stoppe med at optage lige nu, for ellers så kommer det til at tage hele dagen en optagelse her. Okay. Nu er jeg ved at lejlæge. Hvor vil jeg? Ja, der er lige der. Oh my god, jeg er blind. Der. Okay, that's all of them. Fy for satan. Og så... Det her er street med den. Og... Volach. Now I just need to get the ink flowing somehow. Should be a switch around here somewhere. Ja. Then I can start up the main power. Jeg tror, det er den der. Restore link presser. Det er den der! Ej, kom over, jeg er nødt til at rende rundt og lede efter en eller anden ventil. Nu tager vi lige 2 timer mere og noget rundt. Det er den forkerte vej, er det ikke? Nej. Jeg tror, det er safe. Jeg skal have fundet den der ventil, der sidder ved, hvor jeg satte de der powerbatterier i. Det må være her. Yes, hop. Var det ikke? Nej. Hey. Ah! Synes det var der var en ventil. Det. Lad mig se på mig. Jeg kan stadig gå forbi den allerede. Der er de vej. Gå den her vej. Bare for at gå i cirkler en gang til. Say what? Jeg bare da. Hvad? Er der noget hernede? Spindevæv. Nej, tak. Jeg tror lige, jeg stemmer mig ud nu, og så tager jeg hjem. Back to the old grind. Tak for i dag. Jeg har skrevet. Seriøst, det er bare mig, der er totalt blind og fatsvag. Pinligt det her, mand.
60 er ikke finde det her. Det var bare cirkler. Alright, nu er jeg herinde igen. Restore the ink presser. Located a pressure well. Ah! Jeg tror lige, jeg stopper optagelsen igen nu her, med der rundt her, som rødløs kylling. Okay. Nu har jeg rundt helt vildt lang tid. Og fandt jeg den der igen. Og tænker, prøv at gå herned. Og jeg har lige været her, så der hoppede en Bendy ud her og sagde, hello! Og så skreg jeg som lille pige igen, men det bliver heldigvis ikke optaget. Og så kommer herned. Nej! Så er der satan ballade. Det hele går oversvømmet af ink. God Jesus Christ. Godt. Så skal jeg bare finde tilbage igen. Jeg turned on the investing. Completed. Er det ikke? Jeg kan bare høre det. Så er det store spørgsmål. Hvor fanden er nu lane investing? Det var hernede. Yes. Started ready. Godt. Der kom lys. Okay. Er det mørkt igen? Hvad gør vi så nu? Nu fejrer vi vind igen. Det lyder lidt lækkert. Ah! Fuck! Hell! Fuck! That's it! That's it! Ah! Ja tak. Jeg er skrevet. Nej! Fuck! Altså, så hiver vi den her med det samme. Den lyser. Fuck! Jeg fik en fucking chok. It's stuck. Ja, det er Magda, jeg hører på lige nu, der sagde til at sende underbusser på. Uha. This will definitely come in handy. Ah!
Fint. Der står vi her. Efter What happened? Well, I guess there's only one thing to do. Press on. See if I can find a way out. Ja, og så står vi her. Så må vi følge med næste gang.